alle sammen. I dag der vil vi lave en challenge-video. Og vi kan lige vise jer sådan, det, vi skal lave. Vi skal bruge citronpeber. Og det skal vi sådan spise tørt. Sådan. Og så, jeg ved faktisk ikke, om der er noget i. Og så cinnamon challenge. Kanel challenge. Og så cola, hvem der drikker hurtigst cola. Og ved kanelen, man skal ikke kunne sluge, man skal bare se, hvor lang tid vi kan have det i. Og man må selv bestemme, hvis man vil sluge det, altså. Ja, det er også lidt der, sådan lidt godt ellers. Okay, vi starter med citronpeberen, fordi det kan du sikkert godt lide, ikke det? Det tror jeg ikke. Jeg har aldrig smagt det. Jeg ved ikke, hvad man bruger sådan noget til. Kan jeg bare? Nej, jeg kan ikke bruge min. Sådan. I kan ikke se det. Her. Ja. Ja. Jeg ved ikke. Jeg vidste ikke, det var sådan. Sådan her, det er fint. Du tager cirka lige så meget. Jeg har lidt lær. Sådan her, det er fint. Har jeg lidt noget? Sådan. Okay, det ser sådan her ud, og jeg er ved at brække mig. Ser sådan her ud. Og vi tæller fra 1, 2, 3. Eller 3, 2, 1. Og hvis det er, at vi sådan spiller ud, så er det fordi sådan... Ja, jeg skal lige have den her ting ind på. Okay. Er du klar? Jeg får sådan helt ondt i maven. Jeg skulle... Ja, 1, 2, 3, nu! Hej på. Fuck! Jeg vil jo brække mig. Fej, det smagte det også. Jeg tror også. Prøv at se her nu. Ja, jeg følte det ved toilettet. Det smagte ikke godt. Det her, det er ikke godt. Så er det kanelen. Cinnamon. Det kan vi bare. Okay. Nej, det kan vi ikke. Vi gør det over. Det her det er en ny ske. Nu. Er I klar? Vi skal lige gøre sådan lige der midt, så der vi kan tage det. Du kan ikke stikke den. Nej, du kan ikke, Laura. Det skal være en fuld teske. Ej, puha. Sådan her. Sådan. Det er fint, kan de tage. Så sæt den der. Ej, jeg har mere end dig. Det ser ulækkert efter. Okay. For det lugter. Okay, det ser sådan her ud, som min lugter. Og jeg tror, det smager sødt. Tror du ikke det? Jeg kan ikke lide kanel. Det kan jeg heller ikke så godt. 1, 2. Nej, vent. Bau! Okay. 1, 2, 3, nu! Ej, det er simpelthen lidt sådan det her. Nej, lad være. Okay, I skal se den her vask. I skal lige se den her vask. Det er virkelig ulækkert, og det skal vi godt nok have væk. Ja. Vi bruger den her. Skal vi gøre det bagefter? Det. Jeg skal lige have en tår med cola, som vi også har. Det gør jeg altså, fordi at det kunne jeg virkelig lide dem. Det er ulækkert.
Jeg har det bare som om, at jeg skulle kaste op. Føj, det var da godt nok klart. Så, hallo, kom nu. Ej, jeg fik det. Ja, du har da her med sådan noget hjælp dig med på dagen. Hvorhen? Her med sådan noget hjælp. Så er det colaen, og se hvem der hurtigst kan drikke. Cola. Jeg starter bare. 1, 2, 3 nu. Jeg skal børste til tand. Undskyld. Færdig. Jeg er done. Jeg er færdig, og jeg skal børste. Det er dit, jeg vil lave du. Virkelig lige mave. Ja, det skal vi nu bare have gjort det rent. Tak fordi I er så med. Og vi vi ses. håber, at vi laver den her challenge. Og like videoen, subscribe og abonner på vores kanal. Ja. Farvel. Farvel.